Der var mange tanker på en gang, og det eskalerer bare brrrt der. Nå, jamen det er typisk, Brian. God aften, velkommen til. Så har vi ligesom åbnet op, så skal vi bare... Vi finder noget andet at snakke om senere. Bare roligt. Der er ikke en rød tråd i det lort her. Velkommen til. Godmorgen. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Yeah. Bob Jørgensen, Bob Marley, Bob et eller andet. Bob Frikadelle. Nej. Nå. Fungerer det for os, det der? Ikke så ikke om den der. Den kan så ikke sidde, når vi kører. Det kan jeg så godt sige, fordi der hviler kun på en pind. Det er også totalt mærkeligt, det der. Godmorgen og velkommen til. Det er fredag for mig, mandag for dig. God mandag morgen. Jeg håber, du har haft en god weekend. Jeg håber, din weekend har været fantastisk. Og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Fordi nu er den slut. Ej, det er ikke sjovt. Jeg har lige fået et afbud på en dreng, kan jeg se. Og jeg har et afbud på min første skolebarn. Så det ligger godt. Godmorgen. Velkommen til. Det er fredag. Der skal køres pensionister. Og så skal de køres hjem igen. Og så ved vi ikke, hvad der foregår derefter. Men vi ved i hvert fald, at det altså skoletur, pensionisttur. Ikke? Så vi har styr på det. Det er mega godt. Jeg tænkte nogle tanker i dag. Eller i hvert fald her til morgen. Spørgsmålet er, om man er mærkelig, når man gør det. Hvordan kan det være, at vi bliver ved med at søge ud i universet, når vi ikke engang kender vores egen planet? Spørgsmålstegn. Vi har vandområder, vanddybte områder, vi ikke har været, altså dybder, vi ikke har været nede på endnu, fordi at der er så meget pres på dernede, så vi ikke engang kan... Jeg synes bare, det er sjovt et eller andet sted. Vi kan godt tage ud i rummet og ud i universet, og vi kan godt sende satellitter og dimser ud for at se, om der er andre, for at se, om der er fremmed liv og sådan noget på anden planet. Eller sidde herhjemme på jorden og kigge med kigger, der bliver bedre og bedre og bedre, og undersøge områder på nattehimlen for at se, om der skulle være en planet, der minder om vores. Hvorfor? Fordi så kan vi rejse derud, og så kan vi overtage den i stedet for, fordi vi er i gang med at smadre den her fuldstændig. Så... Mennesker, man. Jeg siger, det er ikke for sjov skyld, når jeg siger det, så mener jeg faktisk ret alvorligt. Og selvom det lyder som om, ej, det er bare noget, jeg siger. Jeg synes, vi er en virus. Jeg synes, vi er en skandale. Jeg synes, vi er frygtelige. Vi udnytter fuldstændig mod natur på det groveste. Dyrene, arter, dør stille og roligt, mens vi smadrer jorden. Så vi lader det gå ud over andre dyrearter. Jeg synes sgu, det er frygteligt et eller andet sted. Og nu er vi i gang med at kigge efter andre planeter, der måske kan bosættes af os til fremtiden, fordi at man ved jo godt, at vi smadrer jorden. Vi ved godt, at vi har kun den ene jord her, så vi er nødt til at kigge efter et andet sted, der er beboeligt. Jeg synes, det er frygteligt et eller andet sted, at man har fundet en planet, der har samme omstændigheder som moder jord. Med grøn vegetariat, det hedder det ikke, der er buske og træer for helvede. Og der er, altså der er omstændigheder med varme, sol, frost, kulde, planter osv., der gør, at vi kan leve der. Men så har jeg sådan lidt en tanke, hvad så med den race, der lever der? Der må jo leve et eller andet, noget dyr, noget et eller andet, så vi er ikke alene i universet. Det kan jo umuligt lade sig gøre. Og især med den mængde plads, der er derude. Altså det er jo sindssygt alt det plads, der er. Og så våger man påstå, at vi er de eneste levende race, intelligent. Intelligent vil sgu nok være sørgelig at sige efterhånden, især med den dumhed, der er kommet efter mobiltelefonen. Den har udviklet sig så meget, at den husker stort set alt for os. Den husker billeder, den husker telefonnummer. Altså, dengang da jeg var knægt, der kunne jeg 3 telefonnummer. Jeg kunne min fars, min mors og min farmors. Og farfars, altså. Men de boede jo sammen, ikke? Så hvis jeg blev væk, så kunne jeg altid finde telefonen, så jeg altid trykke deres nummer, og så kunne jeg sige... Ja, jeg vil gerne hjem. I dag har jeg kan knap nok mit eget telefonnummer efterhånden. Det er sgu da sindssygt. Et eller andet sted, jeg synes, det er vanvittigt. Og det betyder bare, at vi ikke skal huske på sådan nogle ting. Og det vil sige, at hvis vores telefon går ned, så kan vi ikke ringe til nogen. Fordi vi kan ikke huske nogen telefoner. Jeg synes, mennesker er ved at være en dum race. Det synes jeg faktisk, vi er. Og især med de TikTok-videoer, jeg kigger lige i øjeblikket. Nu ved jeg godt, at vi ikke ser de samme. Og det er også helt okay, at vi ikke gør det. Det sker der ikke noget med. Men det er bare for at nævne dem, jeg ser, har enten noget med parforhold at gøre, hvor jeg bare tænker, oh my god, hvorfor tænker vi ikke ens? Hvorfor er vi ikke bare nogenlunde ens? Hvorfor er vi ikke, hvor vi kan ligesom være sammen, tænke sammen, tænke ens, gøre tingene fornuftigt? Nej, i stedet for så, den ene tænker irrationelt og med følelser, og den anden tænker logik, og til sammen, så bliver det bare sådan noget gnider. Og flere og flere mænd trækker sig ud af dating-apps og alt muligt. Jeg så en TikTok, hvor en mand havde sagt til en kvinde, hans veninde,
at han var ved at være træt af datingverdenen. Så sagde hun, jamen så lad dig mig styre din dating-app. Ingen problemer, det får du lov til. Man ser hende så på tredje dagen lave den her video om, hvordan og hvorledes det er at forsøge at date kvinder. Hun er ved at være træt af kvinder. Hun er ved at være træt af, hvordan og hvorledes hun bliver afvist. Hun synes selv, at ham her, han er egentlig en okay sexer. Han er egentlig en okay lækker fyr. Men alligevel, så bliver hun... Altså hun begynder at gå ned ad trappen på kønhed og skønhed, fordi babes, hun gerne vil date. Ingen gang de grimme piger svarer han. Altså, det er, hun var ved at være træt af kvinder. Altså, det er sindssygt et eller andet sted. De ting, åh. Nå, telefonen, universet, liv derude. Der var mange tanker på en gang, og det eskalerer bare. Nå, jamen, det er typisk, Brian. God aften, velkommen til. Så er vi ligesom åbnet op. Så skal vi bare, vi finder noget andet at snakke om senere. Bare roligt. Der er ikke en rød tråd i det lort her. Velkommen til. Vi ses senere, når jeg har kørt de fandme små skoleburn. Sluk for helvede, din lorte busbørn! Det vil den sige. Jeg kan bare holde her og bruge brændstof, så vi glemmer. Folkene er ikke særlig effektive til at køre rundkørsel i dag. Nu snakker vi jord før, klode og univers og alt sådan noget. Jeg har den her syge tro om, at der er mere mellem himmel og jord, end hvad vi kan se og ved af. Og det tror jeg sgu da. Og jeg tror også på liv på fremmed planet. Yes. Så tosser jeg. Jeg er sådan en af de der retards. Men ved du hvad? Det er sgu okay med mig. Jeg dør ikke af. Jeg dør skudt af at tro på liv på fremmed planet, fordi hvis vi finder noget, hvor vi bør kunne leve, er det også fuldstændig muligt, at der er liv på den planet. Og der er ikke nogen, der behøver at sige, at det er livsformer, der ligner os, eller at det er kloge livsformer, eller noget som helst. Men det kunne være ret syret, fordi hvis der først er liv på en planet, så er der liv på andre planeter, og så er spørgsmålet bare, hvor mange millennium går der før, at vi har stjernekrigen? Jeg ved det ikke, men jeg synes det kunne være ret skægt syre. For det er jo en sjov tanke et eller andet sted at bære, at vi skulle være den eneste livsform på jorden, planeten. Og det har vi jo heller ikke, fordi der er også andre livsformer. Der er jo fisk, og der er jo dyr, og der er jo dyr i alverdens former og farver. Og så forsøger vi at slå dem ihjel. Eller det gør vi jo så ikke sådan helt præcis med vilje. Og det gør vi så lidt alligevel. Fordi vi ødelægger deres habitat, og vi fælder deres regnskov, og vi... Og nogle røvgitarer er vi bare. Men det er jo ikke fordi, jeg er negativ eller slikativ her for morgenstunden af. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Jeg synes bare et eller andet sted, at man skal tage med i sin betragtning, at vi ikke er alene i universet, og vi ikke er alene på planeten Jorden. Det er vi bare, ikke? Kommer lige en skraldevogn, og der kommer lige en skraldemand bagpå. Og så kører de ind den vej der. Og så kører de den vej der. Der er to skraldemænder bagpå. Det er et helt crew. Nej, men nu var det bare lige sådan, at nu sad jeg og lyttede til Depeche Mode. Og der siger de, what have we done to you? Og det første, der sprang ind i hovedet på mig, kabum! Det er nemlig lige præcis den her moder jord, som vi så pænt har ødelagt, ikke? Jeg synes sgu, det er syre. Men altså, så jeg vil bare sige, jeg er på vej ud efter pensionister. Jeg fik to skolebørn mere med igen i dag, og de snakkede lige så meget som i går. De bandede dog ikke så meget i dag, som de gjorde i går. Og så kommer de bare ind og ejer hele bussen, styrer hele bussen. Snakker til højre og venstre, og bla bla bla. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. En af de børn, som jeg har normalt med i mit køretøj, han plejer som at ligge og sige kvæk, når jeg snakker til ham. Men når den barn der, den er med, så kører hans mundtøj, så spørger han helt vildt, så viser han interesse og nysgerrighed, og jeg har aldrig set noget lignende. Altså, han skal da egentlig vide, hvad der foregår heroppe ved de to heroppe. Der sidder lige bag mig. Der skal han, der, så, hvad spiller I? Hvad laver I? Hvorfor gør han det? Hvad er det for noget med sut? Hvad er det for noget med det? Hans mund har aldrig kørt så meget før, så er det sådan helt... Er det bare en gået i stykker, eller har de faktisk puttet batterier i ham, eller har de vendt plan, eller... Når de ikke var med, så er det bare stille.
helt vildt, mand. Det er utroligt, hvad to møgunger de kan gøre, mand. De kan bare smage hele ens morgenrutine-oplevelse. Men jeg er glad for, at de sidder så sent på ruten, fordi havde det været fra begyndelsen, så jeg ikke... Ej. Og næste gang Ivo Fyrsten, han skriver de to der, så siger jeg bare, nej tak, de larmer, de snakker. Hvad fanden er det for noget? Sådan noget skal jeg ikke have i min bus. Du må få en anden bus, og så må du smide dem op på taget af den. Der er ikke noget at gøre. Jeg skal ikke have dem med. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Min bus har aldrig larmet som mig om morgenen før. Det er fuldstændig uhyrligt. Uhyrligt. Uhyggeligt. Ustyrligt. For noget. Men tak fordi, at du har tid til at følge med herinde på kanalen, og alt sådan noget pæs, der er du ved. Og hvis du har smidt en tommelfinger til mig, tak for det, og om den så vender den ene eller den anden vej, det er så... Ej, vi er selvfølgelig glade for den, der strider op af. Det er den, vi er gladest for, men... Og især når man ikke fortæller, hvorfor man havde smidt en finger ned af. Det er første gang, jeg ser en bæltekøretøjstraktor. Altså, på marken, ikke? Ikke bare sådan for første gang, fordi jeg har set dem i forretninger og sådan noget. Men jeg har aldrig set dem på marken før. Ikke før nu. Og tusind tak, fordi du har smidt en tryk på klokken, og fordi du har abonneret på kanalen, og alt sådan noget fantastisk noget. Altså, jeg er fascineret over alle de mennesker der er så søde at kigge herind. Altså, vi rammer gudhjemme snart 600. 20 mennesker mere, så rammer vi 600. Det er jeg lidt fascineret over. Det synes jeg sgu er lidt vildt et eller andet sted, at der er snart 600 mennesker, der følger min kanal. Det er ikke fordi, de følger med i videoen, når jeg ser alle mine videoer eller sådan noget. Jeg ved ikke lige helt præcis, hvordan jeg skal veje og måle det, fordi når jeg kigger på visningstallene derinde, så giver det ikke mening. Så er der nogen, der får 35... Ej, jeg kan ikke huske, om der er nogen, der får 35, men 35 i hvert fald opad. Så sidder jeg sådan lidt tilbage og tænker, hvorfor fik den der så 100 visninger? Hvorfor fik den der 102 visninger? Hvorfor fik den der 198 visninger? Hvorfor fik den der så mange visninger? Hvorfor fik den der 89 visninger? Når der er 600, undskyld. Ja, nu skal jeg lade være med at tage det til mig. 580 mennesker, der har trykket abonner på kanalen. Og alligevel, så er det ikke 500-600 visninger. Jeg ved godt, at folk de siger, jamen hvis du har 500 mennesker, så skal du være tilfreds med... Er det 50 visninger? Så det går faktisk rigtig godt. Jeg tror nok, det var sådan, det var. Hvis du havde 1000, så skulle du være tilfreds med 100 visninger. Og hvis du har 10.000, så skal du være tilfreds med 1000. Og hvis du har 100.000, så skal du være tilfreds med 10.000. Altså, mængden af visninger. Og jeg forstår heller ikke, hvad folk de... Altså, folk går ind og kigger på videoer, som hedder nogle grimme ting. Og det er ikke, fordi jeg smider flere tags i, eller smider flere dimser i, eller noget som helst. Jeg gør ikke noget ekstraordinært ved dem, som virkelig får mange visninger. Men jeg undrer mig bare over, hvad det er, der gør, at de får visninger. Hvad er det, der gør, at folk de trykker ind på dem? Fordi, altså, thumbnailen, eller tommelfingerneglen, som jeg plejer at kalde den. Tommelfingerneglen kommer af det her kamera. Bum, sådan, der er lige en tommelfingernegl der, hvor jeg kan sådan, for eksempel, så kan jeg lige sådan der op mod kameraet. Så er alle bare glade, så er der en tommelfingernegl der med to tommelfingre lige i face på jer. Og I kan ikke se en ski, fordi jeg er helt blæst ud, så det liker vi lige inde på facen, ikke? Altså, det er ud fra det kamera der, hvor jeg tager mine billeder og putter op. Det kan godt være, det er mig, der er mest på dem og så videre. Hvad er jeg gerne frem til? Det er, jeg sidder ikke og putter alverdens ting og sager sammen for at lave en tommelfingernegl. Jeg gider simpelthen ikke bruge... Et, jeg gider ikke bruge min tid på det. Og to, jeg synes ikke, at de tommelfingernegl... Jeg synes faktisk, de ser mere forvirrende og forstyrrende ud. Der hvor folk de har klippet dem sammen og taget en masse forskellige ting og sager og proppet ind i et billede, som er så lille i forvejen. Altså, der sidder jeg bare og tænker... For mig, sådan som jeg vil have det, så skal det være nemt, enkelt og overskueligt. Det skal ikke være fuld af farver, fuld af skrifter, fuld af typer, fuld af forskellige animationer og sammensatte billeder og alverdens ting og sager, hvor jeg sidder og tænker, okay, det der, det er forstyrrende. Det er meget forstyrrende. Jeg har faktisk slet ikke engang lyst til, fordi det afspejler måske egentlig også videoen i sig selv, at det hele det foregår enormt hurtigt og med pling plang og masser af lyde og farver og alt muligt. Og så sidder jeg bare og tænker, nej, det tror jeg egentlig ikke lige, jeg har brug for. Jeg tager lige en afslag på den her, og så springer jeg lige i næste video. Jeg ved det ikke, men jeg kan godt finde på at sætte mig ned og så se en video omkring det redigeringsprogram, som jeg bruger. Og der har folk nemlig noget skrift, deres eget billede og logoet oppe i hjørnet for at indikere, hvad videoen omhandler. Så altså, jeg synes sgu bare, det er sjovt, at jeg et eller andet sted er så
forskellig, og alligevel så en. Og, men jeg ved slet ikke, hvad jeg forsøger at sige. Jeg er bare mærkelig. Det er bare det, jeg vil sige. Altså, min den afspejler nok videoen ved at være stille og rolig. Og så er videoen også stille og rolig. Der foregår ikke det vilde, vi hopper og danser, ikke? Men derimod så sidder jeg og tænker en helvedes masse tanker herude. Hvilket du allerede på nuværende tidspunkt har oplevet, fordi vi har da lige været sådan lidt omkring all around. Okay, Skipper Skræk, kan du køre langsommere? Ja, det kan den godt. Den kører 25 km i timen. Skal jeg love, for du gør? Nej, jeg har ikke travlt. Skraldemand, skynd dig nu ind foran, for helvede. Ja, lige præcis. Sød. Ja, men det var jo meget godt. Traktormanden lå lige, skraldevognen kom foran. Det var god stil. Han busseluse bærer os også lige om lidt. Nå, jeg vil bare sige, at jeg er glad for de ting, du gør, og glad for de mennesker, der følger med her på kanalen, og jeg er glad for de mennesker, der gider at se mine videoer. Og det var det, jeg ikke forstod. Ja, det var sådan, det var. Jeg forstår ikke, hvad det er, der gør, at folk de klikker ind. Fordi jeg gør ikke noget vildt ud af teksten, og jeg gør ikke noget vildt ud af billedet, og jeg gør ikke noget vildt ud af beskrivelsen. Så jeg kan ikke finde et system i, hvorfor det er, jeg klikker ind på de forskellige videoer. Og så fascinerende er mine billeder heller ikke. Det var den vej, jeg gerne ville. Ja, lige præcis. Og mine titler, altså det er bare... Jeg finder et eller andet, og så går jeg ud fra det. I måske skulle videoen fra i fredags have heddet Undskyld. Jeg ved godt, det var lige godt grov og sådan noget. Og jeg tror et eller andet sted, at det er sgu nok det, der... What? Hvad snakker du om igen nu? Nu har jeg glemt, hvad jeg glemmer, hvad jeg snakker om. For helvede. Det, jeg gerne vil sige, det er bare, at jeg tror... Jeg troede, du var hos Michael. Wow, Michael. Hvis du vil busmand, så rykker du bare. Hvis du ikke vil busmand, så lader du bare være med at rykke. Jeg ved ikke, hvad ham der er, kartoffelavler Olof Sand, han vil hen, men han kører i hvert fald den vej, der er. Hvis han først blinker nu her, så er han meget sent ude, synes jeg. Ja, selvfølgelig. Og han blinker ikke engang. Jo, okay. Men din vogn blinker så ikke. Det skulle lige vide. Din vogn blinker ikke. Der Wagen ist nicht zum Blinken gewesen, højt løgn. Så jeg kan ikke finde et system eller en rytme i, hvad det er, der gør, at de mennesker, I kommer ind og ser mine videoer. Hvorfor de har så forskellige visninger alle sammen, det forstår jeg ikke. Og princippet burde jeg bare være taknemmelig, fordi jeg har over 500 abonnenter, og jeg har over 50 visninger per video. Så i princippet så burde jeg være glad. Det er jeg også. Det er jeg også. Jeg ved ikke, hvad den var. Lime, guld... Det har jeg ikke set før. Så jeg er glad. Jeg er mega glad for den opmærksomhed, jeg får. Jeg undrer mig bare over, at der er så forskellige visningstal, når jeg nu ved, hvad jeg har. Og det er nok svært for mig at forholde mig til. Men og jeg ved heller ikke, om det er de samme mennesker, der ser alle videoerne, eller om der er en masse, der er faldet af. Altså, jeg kan jo rydde op i det hele ved at så sige, jamen ved I hvad, jeg laver navneforandring på min kanal. Hvis jeg laver navneforandring, så rydder jeg op, og forsvinder alle abonnenter. Fordi så kan I ikke finde den kanal, I har abonneret til. Fordi at... Jeg har lavet navneforandring. Det er jeg i hvert fald overbevist om. Det synes jeg, jeg har hørt før, når jeg snakker om på et tidspunkt. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør, fordi vi er stadigvæk et kvarter foran mig. Det er altså meget, og jeg skal samle op lige herhen. Hvor den der mand, han går i haven og laver havearbejde. Hold kæft, det har hjulpet mig, det der er sket der, mand. Ah, du, det er sindssygt. Hold nu kæft, mand, der er sket meget. Ah, det er helt rødden. Det er helt vanvittigt. It's watervittigt. Så vender vi lige kajakken. Så jeg vil smutte igen, og nu har vi da kun snakket i 20 minutter. Ah, hvad så? Vi ses. Yes. Vi kører hjem af... Nej, det ved jeg faktisk ikke lige helt, om vi gør. Jeg kunne da lige tage en kigger på skærmen, inden jeg bare begyndte at ævle om sådan noget. Uden at vige noget som helst om det. Ny tur. Nej, lige præcis. Hvad fanden er det for noget? Hvor er vi henne af? Nå, vi skal ikke hjem. Så er noget pis. Det irriterer mig, når man laver om på mine vaner. Jeg bliver så frustreret. Hvorfor gør man det? Hvorfor laver man om på mine fucking vaner? Det er der ingen, der har bedt om, mand. Vikingvej ligger derovre, så vi skal ud af. Nå, jeg vil bare sige, at jeg satte min pensionist af og trykker en ny tur, og jeg har fået noget lort. Og der var, penge på, jeg tror, det var 80 kroner eller sådan et eller andet. Så vi tænder lige apparatet der. Og så vil jeg bare sige, at jeg kan ud og se, hvad det er for noget. Når det så engang er sat af, så vil jeg forhåbentlig antage, at det er hjem. Fordi at, de der 20 minutter, der, dem skal lige have kigget igennem. Altså bare der er sgu meget lort, der lige skal tjekkes. Vi ses senere, så behøver jeg ikke lave nye 20 minutter, vel? Ej, det vil være fjollet.
Det skulle være fjollet at lave 20 nye minutter. Så blev klokken 10, og jeg befinder mig i Skørping. Så det vil sige, at jeg har ikke særlig meget tid til redigering i dag. Det irriterer mig, og jo mere jeg laver, jo flere klips bliver der. Så det vil sige, at jeg kommer nok til at sidde så langt ud på i aften. Goddammit! Nå, sådan er livet jo altså. Det er jo sådan, det er. Jeg vil gerne have den ud af verden, så den ikke har den som hængeparti hen over weekenden. Sådan, så man skal sidde og rode med det. Det gider jeg satanlig heller ikke rode med. Ny tur. Ja, stadigvæk bare hjemmezone. Okay, vi ses senere, når pensionisterne højst sandsynligt skal hjem igen. Jeg skulle lidt i tvivl om, hvad der egentlig er smartest ud herfra. Ved du hvad? Det var en spids lille næse, hun rendte rundt med. Det var sådan en lille næse, der var sådan prikken ballon. Yes, Brjanovic in the house igen. Ikke fordi at jeg ikke har været der lige før, men sådan. Så for helvede, nu skal vi bare høre en fasankok sige bip eller splat. Haha, der er to valgmuligheder i fasankok. Nej, det er ikke en fasankok. Det er vist bare en... Jo, det er den kvindelige udgave. Påfugl. Hvorfor har vi ikke så mange af dem? Hvorfor er det dyr, der går i fangenskab? Hvorfor er de ikke ude i det fri? Det er fordi, den lange hale, den kan man så træde på, og så falder alle fjerne af, så det er faktisk bare en... Så er faktisk bare en... Fasan. Så er det faktisk bare en fasan, kok! Jeg er på vej over til mine pensionister. Jeg har været hjemme og redigere en lille bitte smule. Jeg nåede måske halvt igennem det klip på 20 minutter. Men jeg havde fanden galt heller ikke meget tid at gøre godt med. Yberfyrsten havde ikke lagt pause ind, så det var nok derfor, jeg blev sendt afsted over for at gøre de der ting, jeg sagde over i Støvringen. Og hvis jeg havde sagt Skørping tidligere, så var det Støvringen, jeg mente. Jeg er på vej over efter mine pensionister, og de skal selvfølgelig køres hjem, og så ved jeg ikke, hvad der kommer derefter. Jeg er bekymret for, at Yberfyrsten, han går og glemmer de der pauser der, så de kan godt finde på at lægge noget ind, og så står jeg som hård i postkassen, når klokken er 16 og ikke må køre længere. Og ikke kan komme hjem med børn og alt sådan noget pace der, så bliver jeg sgu lidt irriteret på ham. Så bliver jeg nødt til at sparke ham lidt i ansigtet. Men det er kun, hvis han glemmer det. Og vi er så uheldige, så skal han sparke i ansigtet. Men indtil da, så er det bare sådan, ja, det går nok. Vi overlever jo. Vi har klaret det før, vi kan gøre det igen, og det er også rigtigt. Det er korrekt. 8,6. Det var godt nok en meget farverig bil, den der. Ja. Så jeg tager op og henter mine pensionister, og så vil jeg smutte igen. Altså, jeg synes, jeg har arbejdet nok derhjemme, og jeg vil også gerne have weekend på et eller andet tidspunkt. Måske en gang i dag, det kunne være rigtig fedt. Det kunne være rigtig hyggeligt. Så må jeg hellere få hørt Kevin Pedersen, om han vil spille noget... om han har lyst til at spille noget mere, eller om han bare er sådan en ostemage. Altså, Far Cry, det virker stort, og det virker som om, du var ved at dræbe mig sidste gang. Det følte jeg i hvert fald, jeg følte lidt, at glæden var forsvundet. Hvorimod sidste gang, jeg spillede Far Cry, der sad jeg i 10 timer. Så det er sådan lidt op og ned. Jeg tror, det er lidt et spørgsmål om, hvad tid på måneden det er. Så hold da kæft. Vi ses senere, når jeg har læst mine pensionister af. Pensionister aufgesitzen, ja. Jawohl. Det har jeg alligevel ikke prøvet før. At være helt herovre, det er 45 minutter væk fra min hjemzone. Og blive sendt til hjemzone, uden at have noget at køre med. Det har jeg sgu alligevel ikke prøvet før. Den er sgu alligevel ny for mig. Hvordan fanden kan det være? Og jeg har trykket to gange nu. Og jeg vil være lidt træt, hvis jeg så ud af det blå bliver kaldt herover igen. Står godt nok køre til hjemzone. Det har jeg lidt svært ved at forholde mig til. Det synes jeg sgu er. Det er lidt mærkeligt et eller andet sted. Fordi det plejer jeg bare aldrig at skal gøre. Så plejer der at være noget over på Hadsundvej 11, eller der plejer at være noget oppe i Skibsted, eller der plejer at være... Det har jeg bare lidt svært ved at forholde mig til. Så jeg går lige ind og kigger ind på vognmandsportalen for at se. 13.23. Find op, så kan jeg prøve at se, om jeg kan nå hjem. Hvad bliver klokken så? Ja, jeg kan lige nå at lande derhjemme, og så skal jeg afsted igen. Hvor heldig, sådan nogle mongole aber. Så jeg kan lige nå at komme hjem. Kontrollere min computer, og så tager jeg afsted igen. Så jeg kører hjem, og så må vi se, hvad fanden det kan blive til. Og så ses vi igen, når skolebørn de skal køre os. Med mindre NT finder på et eller andet tosset undervejs. Sådan der. Jeg er på vejen igen, jeg er på farten igen. Jeg har været hjemme og redigere, og jeg er blevet færdig med de 20 minutter. Det var hedder med, godt og rart. Så har jeg lagt de sidste tre klip op, og så er jeg klar til at hugge dem. Så jeg er klar og parat til start derhjemme. Jeg kan bare ikke lade være med at tænke på, hvad det er, der ligesom gør, at I som ser bliver tiltrukket eller tiltalt af videoer eller tekst. Og hvorfor det er, at hvis I ikke har set min kanal før, hvorfor det så er, at I bliver henvist til min video. Altså det er sådan noget der, det undrer mig satanede med mig. Det gør jeg faktisk for at sige det, som det er. Ja. Så har vi gravet lidt det. Og en ting angående mennesker, angående jorden, så ser jeg som et virus,
Og en virus gør nemlig lige præcis det, at den flytter fra, ja, hvad hedder det, hvis det skal hedde host på engelsk. Hvad skal det så hedde på dansk? Hylster. Slap nu af, lorte gearkast, man, eller jeg fucking smager dig med min dundkraft. Kan man det? Kan man det? Det tror jeg godt, man kan, hvis man har vilje og styrke nok, så kan man godt. Og så bremser den kraftede med rul. Fucking rul i stedet for det peste af min egen i fucking... Ah! Lotte med ses. Mennesket er som en virus. Vi flytter os fra sted til sted, Vi har sådan set spredt os ud over hele verden efterhånden. Hvor vi forurener og gør alt det her miljøsvineri og alt sådan noget, som overhovedet ikke er godt for jorden, ikke? Og nu er vi i gang som en anden virus med at søge et nyt sted, vi kan være. Det kan jo både være godt og skidt, og jeg tror sgu, det er skidt. Hvis vi begynder at søge ud i rummet, skal til at kæmpe med en anden planet om at få lov til at bosætte os på deres planet. Hvilket et eller andet sted, jeg tror, vi kan få meget svært ved. Fordi på nuværende tidspunkt, som mennesker og race, har vi svært ved at være i nærheden af hinanden. Har vi svært ved vores landegrænser op mod hinanden. Har vi svært ved religion og tro. Religion og tro, det er lidt det samme. Ja. Vores måde at være på, vores måde at leve på. Så hvordan skulle vi som verden kunne sammenholde eller samarbejde om at nedbryde eller nedkæmpe en anden planet? Bare sådan, prøv lige tænk tanken. Vi kan ikke engang finde ud af enes her på jorden, mand. Hvordan fanden skulle vi... Og vi har samme race. Den eneste forskel, det er måske kuløren eller sprog. Vores nationalitet. Men stadigvæk så er vi så mystiske, at vi tænker, om vi står sammen, når det gælder. Nej, det gør vi sgu heller ikke engang. Vi står sammen, når det drejer sig om fodbold. Men det her, det drejer sig om at besætte en anden planet. Det er jo ikke bare en tanke. Der er jo nogen, der snakker om, at hvis vi finder en planet, der er magen til vores, så vil vi jo tage ud og undersøge den. Hvem fanden siger, at de vil have os ind på deres planet? Hvem siger ikke bare, at de skyder lortet ned? Vi ved ikke, hvad det er, vi skyder lortet ned. Ligesom vi gør ved Alien i Alien-films, ikke? Altså, vi skyder lortet ned. Vi ved ikke, hvad det er. Men det skal kraftedeme ikke komme her. Og du tror bare, at deroppe på den anden planet, der står de bare fredsfyldt og står med flag og kage og blomster til os. Hey, kom bare. Nej, de er sgu nok lige så fjendtlige, som vi er. Samtidig med, at vi er en ung race, hvilket gør dumme ting, ikke? Sådan plejer det som regel at være. Dumme race, unge race, og vi bliver dummere og dummere, jo ældre racen bliver. Så må ikke vi ender med at udrydde os selv, eller sådan et eller andet latterligt. Ja. Jeg har ikke meget tiltro til mennesket. Jeg har ikke meget håb for mennesket. Det har jeg bare, ikke? Det kan være godt og skidt. Nå. Vi ses senere, når jeg sætter skolebørnene af. Så vil jeg ønske dig en god weekend, og så vil jeg ønske dig en god mandag. Nej, jeg vil ønske mig en god weekend, og jeg vil ønske dig en god, rigtig god mandag. Så har jeg sat alle mine skolebørn af. Alle tre, faktisk. Og jeg var lige inde ved den sidste skolebarn der. Der stod naboen jo lige tilfældigvis og drak en lille sodavand. Og det var så fint. Så var det jo så, at jeg havde fået at vide af den kære dreng, der sidder dernede og er utrolig snaksagelig. Og han har valgt at sidde til det allerfjerneste sted i bussen. Det var så noget med, at han... Jeg havde altså mødt den her nabo her, og naboen han har så den her bil her, og den har så åbenbart været med i DHB, og dermed er den faktisk blevet kort til at være Danmarks hurtigste bil. Nissan Skyline. Jo, ja, det er lige godt grov. Og der var noget med, den havde en delens masse hypheste, og det var helt vildt og voldsomt. Og så kigger jeg bare lige ind over hækken. Det kan godt være, at jeg stiller op en dag med kamera, siger jeg så til ham. Så kan det være, lige tog nogle billeder. Hvis det er, at det er en speciel ellers... Og så siger han ellers også, at han kommer ned på havnen i Hobro hver torsdag, hvor der er træf. Og der har jeg været nede og taget nogle billeder på et tidspunkt. Og så tænkte jeg, at jeg kunne da lige vise nogle af de billeder, men så kom jeg fra det igen. Og så et eller andet sted, de stod jo der og hyggede og snakkede og havde det godt. Og så kom jeg bare og afbrød det hele. Og jeg vil også gerne hjem og holde weekend, og det sagde moren også. Og det sagde faren faktisk også. Ja, nu skal du ikke holde ham hen for længe. Altså, kan jo være, han gerne vil hjem og holde weekend. Det vil jeg jo egentlig også gerne, ja. Fanden er det for noget? Nå, det var en midtbus. Jeg vil bare sige, at... Jeg har været ude at køre med mine skolebørn. Jeg har sat mine børn af, og nu vil jeg så hjem og holde weekend og ønske dig en god mandag. Og håber, du har haft en god weekend. Og vi ses igen på tirsdag. Ej, der ses vi så ikke. Det kommer an på, hvornår jeg lægger den ud. Det er lige meget. Du ved, hvad jeg mener. Pointen er, at det her er pishyggeligt. Og så snakkes vi bare ved. Og det der godt nok lidt træls, det der. Så har han lige valgt at trække ud foran mig. Og der lå en kattemist derovre, så...
Altså, når du ikke er hurtig, så skal du fandme ikke gøre sådan noget. Det har jeg sagt til jer. Sidste gang, der var den kvinde, der kørte 50. Fandme ikke okay. Altså, det er det bare ikke. Det er fandme ikke i orden. Det er det bare ikke. Det er bare ikke i orden. Det er bare ikke. Giver ikke sådan noget pace der, man. Det giver bare ikke. Så god weekend til mig. Rigtig god mandag til dig. Håber, du har haft en god mandag. Håber, du har haft en god weekend. Og vi ses. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er Den Danske Brumbasse. Kan du holde den flyvende til næste gang, vi sås? Moin. Så længe! Og det koster mange penge!